Hvad så der? Nu vi er, og jeg er klar til noget lidt anderledes end det, vi normalt laver. Vi spiller Mind Games, og det, jeg har ikke set nogen spille det her map, så det bliver meget interessant, vil jeg sige. Vi prøver lige at trykke info, og målet er simpelthen, at vi skal klare alle fem stadier eller baner, og man skal stå på guldblokken, for at den for man vinder. Og credits kan vi godt lige tage her, bum, og welcome to the map, og rules, bla bla bla, det er fint. Don't use any cheats, of course. Start, okay, change the block. Det er jo interessant, fordi vi skal stå på den her. Det var målet, som jeg forstod det. Og umiddelbart, så vil jeg sige, at det er svært at ændre obsidian. Så måske skal vi finde en knap eller et eller andet til, for at få det ændret. Det er et rigtig godt spørgsmål. Er der en knap i loftet? Ikke det. Okay. Det virker lidt mærkeligt, det her. Nej. Hvad skal vi dog gøre? Kan man? Vi kan heller ikke. Hvad hvis vi? Kan vi hoppe på den eller sådan noget? Så virker det. Nej. Er der en knap op i hjørnet der måske? Men der er en chest her. Måske. Can break glass. Okay. Den kan smadre glas. Super nyttigt, fordi der er også rigtig meget glas herinde, kan man sige. De har ikke bare skrevet forkert. Okay. Måske skulle jeg prøve at gå i F5 for lige og sådan. Hvordan? Wow. Se om der er et eller andet heroppe. Umiddelbart kan jeg ikke se noget. Så jeg ved sgu ikke lige. Er der kommet noget nyt i kisten så nu, eller hvordan hører det til? Vent. Det er i hvert fald en trap chest. Så det kan være, at der er et eller andet, der sker, når man åbner den. Sådan her. Åh! Oh! What? Okay, det er jo faktisk ikke så svært igen. Sådan der, bum. The mine. Okay, hvad så kaniner? Hvad så kaniner? Kanin. Halløj, kanini. I vil alle sammen herover. Okay, interessant. Hvad er det, I vil derinde af? Okay, den er closed. Jeg går ud fra, at vi skal den vej. Og der burde være noget herinde. Altså det er jo sådan. Det er ofte der, hvor det, når lige sådan en lille indhak, at tingene skulle være, men nej. Okay, der er noget anderledes her i hvert fald. Noget puzzle. Hedder det ikke det? Tror jeg. Og vi kan. Skal vi op på træerne måske? Hvordan skal vi smadre det her? For vi kan ikke bare smadre det. Vi kan faktisk ikke engang smadre græsset. Vi kan smadre kaninerne, det er også det. Nej, vi kan heller ikke op der. Okay. Hvad med leaves? Nej, vi kan ikke smadre noget. Sådan er det. Okay. Hvad skal vi mon gøre her? Hvad med herop? Er der et eller andet, en knap eller et eller andet? Er vi træerne? Virker lidt besynderligt, vil jeg sige. Når jeg overset herinde. Okay, prøv lige at gå langs væggen her. Er der en knap langs væggen eller sådan noget? Ikke umiddelbart. Og her er der heller ikke nogen. Og her er der ikke nogen. Og vi lofter, der ikke nogen. Og hernede, der skulle ikke være nogen, vel? Nej, der er heller ikke nogen. Og heller ikke herinde. Men hvad laver? Hvad er det, I laver? Den der står og twerker den anden op i ansigtet. Nu står de mange og twerker hinanden op i ansigtet. Hold op. Nå. Nu klør de deres numser op ad væggen. Okay, perfekt. Sådan der. Der er heller ikke nogen knapper her. Hvad med her? Er der nogen her? Nej. Gulvet her. Der er heller ikke noget. Hvad med gulvet herinde? Okay, det er virkelig, virkelig forvirrende, synes jeg. Jeg ved ikke. Jeg er så ret sikker på,
er der et eller andet med, at man skal sådan skubbe en minecart, der står en bagved eller sådan noget? Sådan, det kunne man i hvert fald en gang, jeg ved ikke, om man kan mere. Nej, jeg er ret sikker på, at der er et eller andet her. Hov. Smart, smart. Det er altså meget godt. Det er altså fint gennemsted, det der. Meget flabet. Det, den kan man jo ikke, altså den kan du ikke se som sådan jo. Hold da op. Nå. Det er meget smart. Det er meget smart lavet. Det skal man lige huske, hvis man selv skal lave sådan noget her på et tidspunkt. Sådan en map her eller sådan noget. Det går jeg ud fra, så. Ja, portal. Sådan der, bum. Og en axe, og den kan break planks. Lækkert. Så ved vi jo godt, hvor vi skal hen. Og smadre dem der. Og vi kan kun smadre den der. Der er en kanin, der simpelthen tog hoppet for mig. Der skal jeg højst sandsynligt ikke ned så. Jeg ved ikke, hvor jeg skal ned så. Jeg skal ikke over der. Hvad skal jeg her? Dead end. Det må du nok sige. Der er en knap der. Oh, jeg fik en dækker her. Hvad kan den? Den kan cobblestone. Den kan smadre cobblestone. Så må ikke vi skal herind. Der. Så kan kaninen komme i. Og her er den. Stacked. Okay, fortress. Vi har en pickaxe nu, og den kan smadre moss stone. Okay, så må vi bare lige finde en moss stone. Kan ingen smadre? Nej, det, der er jo ikke noget der. En knap her i jorden. Vand? Hvad? Hvorfor blev jeg teleport tilbage? Nå, okay, den knap der, den gør noget derinde på den anden side, men ikke noget, som vi sådan lige kan gøre noget ved nu. Men her har vi moss stone, og der, knap. Prøv lige igen. Okay, nå ja, jeg skulle nok lige. Okay, sådan der. Så kommer vi ud herfra i hvert fald. Ligger vi lige her. Kom så. Prøv ikke os. Vi skal lige over have fat i knappen her. Try again, bro. Ind her. Sådan her. Og vi er igennem. Stærkt. Så går jeg ud fra, at vi skal op. Der er ikke rigtig andre veje at gå. Det er rimelig mørkt det her. Er der noget her? Er der noget, jeg overser? Noget. Så, vi kan jo godt komme herover, kan man sige. Så lad os prøve det. Der er i hvert fald noget her. Jeg synes, det virker mærkeligt, de her. Sådan, at der skal være sådan noget sort her. Umiddelbart kan jeg da bare ikke, kan jeg ikke se noget. Hvad med at shifte, det virkede før? Nej, ikke umiddelbart. Men vi lige går tilbage en gang. Her måske. Og er vi overhovedet det rigtige sted? Hvad med nede i den anden ende her? Nej, der er ikke noget. Der er ikke noget. Det må simpelthen være herinde. Jeg kan bare ikke se noget. I think you know where you should put this block. Eller place this block. Nej. Faktisk. Ikke rigtig nogen dag. Den vej skal vi ikke, for der kan vi ikke komme ud. Så det er ikke den rigtige vej at gå i hvert fald. Det kunne måske være ved den blok, der bare slet ikke minder om de andre. Yes, winners lever. Og well, mirror. Okay. Hvad gør du? Wow. Okay, hvad gør du? For wet will. Okay. Den skal vi sætte på rød. Okay. Fint. Hvis jeg gør sådan der, trækker den så ind. Nej. Den trækker ikke ind. Det er nok bare en piston, så der bare skubbet den ud. Og så er det så det. Nå. Så skal vi jo trykke den her over. Jamen, hvad er ideen med det? Der er et lille hul. Der er en chest her. Det kunne godt være, at vi skulle have fat i den. Eller det skal vi højst sandsynligt. Jeg var ikke lige klar på den der. Den her blok her, den går vildt hurtigt. Sådan der. Here. Hvad står der? Can break green wool. Så vi skal have fat i grøn hul her. Bum. Smadrer det. Tag lige fat i det grøn hul. Axe. Den kan bare smadre. Den kan smadre wood. Wood. Der. Tager vi den her. Okay. Hvad så? Wow. Nu giver det mening, at det hedder mirror.
Den kan smadre purple. Wow, der skal vi nok ikke ned og stå. Sådan der. Og jeg har fået en ny, den kan smadre orange. Og vi vinder. Hey, okay. Final level. Yes. Den knap der i hvert fald. Var det bare det? Og så dør jeg også. Så han dræber mig. Okay. Det var rimelig hurtigt. Skal vi lige se. Vi tager lige hurtigt en runde, hvor vi ser om vi kan finde dem alle sammen. Sådan lynbørge. Lad os se her, hvor hurtigt vi sådan kan gøre det. Jeg kommer ikke til at tage tid, men jeg prøver at gøre det så hurtigt som muligt. Den er selvfølgelig væk. Jeg tror lige, jeg reloader mappet, for jeg vil gerne lige se her, hvor hurtigt jeg kan gøre det, om jeg kan overhovedet kan huske tingene. Så er mappet reloadet, og lad os da bare starte sådan her. Så prøver vi lige at se, om vi kan gøre det rigtig, rigtig, rigtig hurtigt her. Lige, også hvis der er nogen af jer, der har problemer, så er det her sådan lidt en walkthrough. Og her, der skulle vi her ind. Der. Sådan her. Og over her, så burde det faktisk ikke tage meget mere end sådan 1-2 minutter. Her. Ind her. Tag den her. Bum. Kan jeg huske. Sådan her. Ned her. Tryk på knappen. Tag den her. Man kan ikke komme derover. Jeg tror, der er barrier blocks faktisk. Så. Sådan her. Når hurtigt var ind her, bum, behøver ikke at smadre med det. Videre, fortress, hvordan var det? Det var den her, ikke? Jo, mudstone, den her. Tryk her, over her. Ind her, over her. Whoops, det går faktisk rigtig godt det her. Bedre end forventet, vil jeg sige. Sådan her. Så skal jeg ikke fuck op på hoppet, det gjorde jeg så. Okay, der, wow. Den der. Op her, over her, op her, hen her, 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 og leveren var, eller knap var her, skal lige klø mig, sådan der, bum, den her skulle placeres der, og sådan der, og lever her, bum, ind med mig, her, og hvad så, hvad var det nu, der, det var den her over først, tror jeg, ja, skulle placeres på rød, sådan der, bum, og sådan her. Sådan der. Og den kunne smadre grøn. Bum. Sådan der. Og den her kunne smadre her. Sådan der. Og så er den spejlvendt. Og den kunne smadre purple. Sådan her. Ned og stå der. Og kunne smadre orange. Og der klarer vi den. Og final level. Bam. Det var så en hurtig gennemgang af mappet, må man sige. Hvis I skulle struggle, så det der i hvert fald, hvordan man gør. Jeg har set dagen 2, så det kunne godt være, at jeg skulle spille det. Så det kommer nok ud på et senere tidspunkt. Men i hvert fald indtil da, så må jeg have det helt fantastisk. Og husk at like og subscribe, hvis ikke jeg har gjort det. Vi ses. Hej hej.